heste. Ja, Henning, hvis du følger med. Min søn bliver ved med at have høfeber. Og han bruger sin inhalator, han tager sine piller dagligt. Men det er som om, det ikke hjælper. Og det bliver værre om foråret. Ja, det gør det vel, ja. Ja. Lad os prøve med nogle nye piller. Han har jo haft det her problem, siden han var 13. I skal være glade for, at I lever i den vestlige verden og ikke i Østen, hvor lægevidenskaben nærmest ikke har udviklet sig de sidste 100 år. Virker de nye piller så? Ja, de virker. Ja, så hvis man husker at tage dem, så virker det. Så. Tak. Ja, var der ellers noget? Ja, tak. Hej Henning. Hej chef. Det er Tina. Tina, hun skal være vores telefondame. Og passe telefonerne her, mens vi er på vores cowboy teambuilding. Ej, hvor er den fin, den her. Dem kan jeg godt huske. Har I toilet, jeg kan lave? Ja, selvfølgelig. Jamen, ned ad gangen. Anden der på højre hånd. Okay, tak. Ja. Nu er Henning for fanden. Er der høfeber? Det skal du sgu lige få styr på, ikke? Ellers så kan du ikke komme med til vores cowboy teambuilding, hva'? Ja? Okay, chef. I får styr på det, ikke? Gå lige ud og se, hvor langt hun er nået, ikke? Ja. Og Henning, lige en vigtig ting, ikke? Rigtige cowboys, de har altså bare ikke høfeber, vel? Husk det. Ingen høfeber. Det er os. Hvis vi er venlige bare at komme med mig herind. Ja, værsgo at tage plads. Hvor er Dr. Iversen? Han er desværre kommet til skade, så jeg er her de næste 3 måneder. Indtil han bliver rask igen. Nå, hvad kan jeg hjælpe dig med? De nye piller virker ikke, og det har jeg talt med den rigtige læge om. Ja, altså jeg kan se her i journalen, at du har fået en del forskellige piller. Men det fremgår ikke, om du har fået taget en allergitest. Har du det? Det er en såkaldt priktest. Hvor vi lige prikker dig i armen, så kan vi bedre vurdere, hvilken form for allergi du har. Nej. Henning, hvis du kommer med mig, så får vi overstået en fart. Jamen, kan I ikke bare udskrive nogle nye piller? Vi finder ud af det, så snart vi har taget testen. Så ser vi, hvad der skal ske. Kom, Henning.